der står Hakman på flade fødder. Men det er jo en del af forsvarsstrategien hos Nykøbing, at de vil fremad. For ellers er der jo ikke så meget at gå frem efter. Men når man går frem... 15 sekunder tilbage af første halvleg. Oh, det gik stærkt. Mirai sætter med det gravhold. Og jeg må ærligt tilstå, jeg har svært ved at se det der overgangsspil fra København håndbold. Så går Holmsgaard frem, og så er der de her store rum nede bagved, hvor København og Norge købet fysisk er stærkere. Så kom København på 18-14. Det her, det bliver de nødt til at få kigget på, NFO, til kamp 2. Og måske også allerede nu. Altså, de her store rum, det er simpelthen ren happy hour. Nu gør det virkelig, virkelig godt. Men den plads, der lige pludselig... Det kan godt lade sig gøre. Ja, der kom så den her lille tornado. Mirai farne igen. Men København håndbold. Godt for start i DM-finalerne. Vinder 29-26 i den første af tre mulige finaler.